Jeg er en lille smule bekymret for det, og det er også for tidligt at sige noget om Rium. Han er til behandling, yderligere behandling. Nu er Mads Fenger. Ja, det med den der, han blev jo egentlig overrasket lidt, og den der, den er meget, meget voldsom. Altså, vi er altså mørkegul. Adam Kasper Fisker her, der tager sig af hjørnesparket ud af skruet. Den er fanget i den der, så ligger den i nettet. Og Vincenten, om ikke det er indskiftet, Joni Kauko for en uge siden, der ramte han overlæggeren på et hovedstød her, sidder den i netmaskerne. Så bliver Ishak i stedet for, der skal sparke lys på den der. Det gør han også. Den går lige igennem muren. To dødbolde har gjort det grimme ved AGF, et Randers-mandskab, der har været hårdt ramt. Det her på Jovanovic. Meget, meget utilfreds. Prøv at se. Det er altså det, der sker. Det er jo derfor, den ryger ind imellem. Ja, det er jo selvfølgelig spilmanden, der blev revet væk. Christensen, og så ligger den alligevel i nettet. Scoring der er den fremrykkede stopper, og Jamal første scoring for hans vedkommende, og dermed så er spændingen installeret igen. Jeg prøver at se der, han kommer i løb over for et stillestående Randers forsvar, som jo dækker i zone derinde. Det er jo det, der kan være det farlige ved, at det kommer i løb. Prøv at se, hvor højt han er her. Meget højere end Kauko, der står foran. Ja, han holder godt fat, og så bliver der hævet i trøjen. Jeg synes, der er straffespark der. Den er der. Det kan godt være, han maser sig igennem, når, hvor det som sådan ikke er en dribling, kommer ind her. Og her kan vi se, han bliver holdt. Vi har skruet den her gang. Asen, der ikke rigtig kunne komme op til den. Den bliver sparket ind i farzonen igen. Mitrovic, han er offside. Ærgerlig nok for en flot scoring, må vi sige. Det er fremragende scoring. Hvor får den igen her. Hold øje med. Der. Han er ikke offside. Jeg tror, det er Daniel Christensen, AGF-spilleren, ja, der hænger. Ja, det er en realitet her. Olafur Christiansson jubler nede på sidelinjen. Det kan man godt forstå. 2-1 vinder han over AGF. Kasper Fisker her i en nøglerolle som bedste mand på banen hos et Randers-mandskab, der tidligt måtte lide den tor, der får udskiftet Nikolaj Poulsen.